Hej, jeg er Rebecca fra Skobox, og jeg fortæller dig om denne sko fra Rode. Her er vi fat i en rigtig god hjemmesko, lavet i mørkeblå uld og lige til at stikke i. Indvendig er den foret med uld, så den er dejligt blød materiale og rummer godt her i bredden. Pynteknap her på siden, og indvendig har den en lidt lysere blå farve. Den er meget blød i bunden her, og så har den gummisåler hele vejen under bunden, der er blød og fleksibel at have på. Den er lige løftet lidt i hælen her, så den ikke er flad. Og husk, den rummer altså godt og er lidt stor i størrelsen. Har du lyst til at vide mere om hjemmeskoen, så spørg mig eller kig forbi.